Forberedelse. Forbered revolution, udbryder din ven. Er det muligt? Ja, ikke blot muligt. Det er absolut nødvendigt. Tænker du på hemmelige forberedelser, bevæbnede bander og mænd, som skal lede kampen, spørger du. Nej, min ven, slet ikke. Hvis den sociale revolution kun betød gadekampe og barrikader, så ville de forberedelser, du tænker på, være det rigtige. Men det betyder revolution ikke i hvert fald er kampfasen den mindste og mindst vigtige del af den. Sandheden er, at i vore dage betyder revolution ikke længere barrikader. De hører fortiden til. Den sociale revolution er noget helt andet og meget væsentligere. Den indebærer reorganisering af hele samfundslivet. Du vil sikkert give mig ret i, at det så sandelig ikke vil blive gennemført alene ved at kæmpe. Hindringerne på vejen til samfundets genopbygning må selvfølgelig fjernes. Det vil sige, masserne må sikre sig midlerne til genopbygningen. De midler er for øjeblikket i statens og kapitalismens hænder, og disse vil modsætte sig et hvert forsøg på at fratage dem deres magt og besiddelser. Den modstand vil medføre en kamp, men husk, at kampen ikke er det vigtigste. Den er ikke målet eller revolutionen. Den er kun forberedelsen, indledningen til den. Det er meget vigtigt, at du er helt klar over det. Mange mennesker har en meget forvirret forestilling om revolution. For dem betyder det kun at slås, smadre ting og at ødelægge. Det vil være det samme, som hvis det at smøge ærmerne op, når man skal til at lave et eller andet arbejde, blev betragtet som selve arbejdet. Revolutionens kampfase er blot det at smøge ærmerne op. Den virkelige opgave ligger forude. Hvad er det for en opgave? Nedbrydning af de bestående tilstande, svarer du. Rigtigt, men tilstande nedbrydes ikke ved at ødelægge og smadre ting. Man kan ikke nedbryde lønslaveri ved at tilintet gøre maskineriet i møllerne og fabrikkerne vel. Man kan ikke nedbryde staten ved at sætte ild til det hvide hus. At tænke på revolutionen som vold og ødelæggelse er at misfortolke og forfalske hele dens idé. I praksis vil en sådan opfattelse føre til katastrofale resultater. Når en stor tænker som den berømte anarkist Bakunin taler om revolution som nedbrydning, tænker han på den autoritet og lydighed, som skal nedbrydes. Derfor sagde han, at nedbrydning betyder opbygning. For at nedbryde en falsk overbevisning er i allerhøjeste grad et yderst konstruktivt arbejde. Men det almindelige menneske, og alt for ofte selv den revolutionære, taler tankeløst om revolution som udelukkende nedbrydende i ordets fysiske betydning, det er et fejlagtigt og farligt synspunkt. Jo hurtigere vi slipper af med det, desto bedre. Revolution, og i særdeleshed den sociale revolution, er ikke nedbrydning, men opbygning. Dette kan ikke understreges kraftigt nok, og med mindre vi klart erkender det, vil revolutionen forblive udelukkende, nedbrydende og dermed altid en fiasko. Naturligvis ledsages revolutionen af vold, men man kunne lige så godt sige, at opførelsen af et nyt hus – på et sted, hvor der ligger et gammelt, er destruktivt, for man må først rive det gamle ned. Revolution er kulminationen af en bestemt udvikling. Den begynder med en voldelig oprejsning. Det svarer til det at smøge ærmerne op som forberedelse til det egentlige arbejde. Prøv engang at tænke på, hvad den sociale revolution skal gennemføre, og du vil indse, at den ikke kommer for at ødelægge, men for at opbygge. Hvad er der i det hele taget at ødelægge? de riges rigdom. Nej, for det er noget, vi vil have, at hele samfundet skal nyde godt af. Jorden, markerne, kulminerne, jernbanerne, fabrikkerne, møllerne og forretningerne. Alt dette vil vi ikke ødelægge, men derimod gør det nyttigt for hele folket. Telegraferne, telefonerne, kommunikations- og distributionsmidlerne. Vil vi ødelægge dem? Nej, vi ønsker, at de skal tjene til alles bedste. Hvad er det så, den sociale revolution skal ødelægge? Den skal overtage tingene til alles fordel, ikke for at ødelægge dem. Den skal reorganisere vilkårene for offentlighedens velfærd. Ikke at ødelægge er revolutionens mål, men derimod at genopbygge. Derfor er forberedelserne nødvendigt, for den sociale revolution er ikke den bibelske messias, som skal udføre sin motion ved en simpel forordning. Revolution fungerer ved hjælp af menneskers hænder og hjerner, og menneskene må forstå revolutionens mål for at være i stand til at gennemføre dem. De må vide, hvad de vil, og hvordan de skal opnå det. Midlerne til at opnå det vil blive bestemt af målet, man stræber efter. For målet afgør midlet, ligesom man må så en bestemt sæd for at dyrke det, man ønsker. Hvor i skal forberedelsen til den sociale revolution så bestå? Hvis målet er at sikre frihed, må man lære at leve uden autoritet og tvang. Hvis man har til hensigt at leve i fred og harmoni med sine medmennesker, må man udvikle broderskab og respekt for hinanden. Hvis man vil arbejde sammen til hinandens fordel, må man opøve samarbejde. Den sociale revolution indebærer meget mere end blot en reorganisering af tilstande. Den indebærer grundlæggelsen af nye menneskelige værdier og samfundsforhold. En ændret indstilling mand og mand imellem. Den indebærer en anden ånd i det individuelle, såvel som i det kollektive liv, og den ånd kan ikke skabes fra den ene dag til den anden. Det er en ånd, som må opdyrkes, næres og fremelskes som den sarteste blomst, for den er i sandhed en ny og smuk tilværelsesblomst. Du må ikke bedrage dig selv med den tåbelige forestilling, at tingene ordner sig af sig selv. Der er aldrig noget, der ordner sig selv. Mindst af alt, når det angår menneskelige forhold. Det er mennesker, der må klare det, og de gør det i overensstemmelse med deres indstilling til og forståelse af tingene. Nye situationer og ændrede tilstande får os til at føle, tænke og handle på en anden måde. Men de nye tilstande gennemføres kun som et resultat af nye følelser og idéer. Den sociale revolution er en sådan ny tilstand. Vi må lære at tænke anderledes, før revolutionen kan komme. Kun det kan bringe revolutionen. Vi må lære at tænke anderledes angående staten og autoriteten. For så længe som vi tænker og handler som vi gør det i dag, vil der være intolerance, forfølgelse og undertrykkelse. Selv når den organiserede stat er afskaffet. Vi må lære at respektere vores medmennesker. Ikke at krænke eller påføre dem tvang. At betragte deres frihed som lige så heldig som vores egen. At respektere deres frihed og personlighed. At forsværge tvang under nogen form at forstå, at kuren mod frihedens under er mere frihed. At frihed er moder til orden. Desuden må vi lære, at lighed betyder lige muligheder. At monopol er fornægtelse af det, og at kun broderskab sikrer lighed. Vi kan kun lære dette ved at frigøre os for den falske forestilling om kapitalisme og ejendom, min og din, og den snævert synede opfattelse af ejendomsret. Ved at lære dette, skal vi vokse ind i den sande friheds- og solidaritets ånd og indse, at frie forbindelser er kernen i enhver bedrift. Vi vil så indse, at den sociale revolution er produktet af samarbejde, solidariske hensigter og gensidige anstrengelser. Måske synes du, at dette er en alt for langsom proces. Et arbejde, som vil tage alt for lang tid. Ja, jeg indrømmer, at det er en vanskelig opgave. Men spørg dig selv, om det er bedre at bygge dit nye hus hurtigt og dårligt, og det så falder sammen over dit hoved, end at gøre det effektivt, selvom det kræver længere og hårdere arbejde. Husk, at den sociale revolution repræsenterer hele menneskehedens frihed og velfærd. At den fuldstændige og endelige frigørelse af arbejdskraften afhænger af den. Tænk også på, at hvis arbejdet gøres dårligt, vil alle anstrengelserne og lidelserne være forgæves og måske endnu værre end det. For at lave et magtværk ud af revolutionen er det samme som at sætte et nyt tyranni i stedet for det gamle. Det er det samme som at smede nye lænker, som er stærkere end de gamle. Tænk også på, at den sociale revolution, som vi har i tankerne, skal gennemføre det arbejde, som mange generationer har arbejdet på at opnå. For hele menneskets historie har været en kamp for frihed mod trældom, for social velfærd mod fattigdom og elendighed for retfærdighed mod uretfærdighed. Hvad vi kalder fremskridt har været en smertefuld, men fortsat march i retningen af at begrænse autoritet og statsmagt og at forøge rettigheder og friheder for den enkelte og for masserne. Det har været en kamp, som har varet årtusinder. Grunden til, at den har varet så længe og ikke er færdig endnu, er, at folk ikke vidste, hvad det var, der virkelig var galt. Man kæmpede mod noget og for noget andet, man udskiftede konger og dannede nye regeringer. Man afsatte en hersker blot for at indsætte en anden. Man fordrev fremmede undertrykkere blot for at lide under et hjemligt å. Man afskaffede en form for tyranni, som for eksempel Sarens, og underkastede sig et partidiktatur, og altid udgød man sit blod og ofrede heroisk sit liv i håbet om at sikre frihed og velfærd. Men man sikrede sig kun nye herrer, for hvor desperat og ædelt man indkæmpede, så berørte man aldrig besværets virkelige årsag, princippet om autoritet og stat. Man vidste ikke, at det var slaveriets og undertrykkelsens oprindelse, og derfor lykkedes det aldrig at opnå frihed. Men nu forstår vi, at sand frihed ikke er et spørgsmål om at udskifte konger og herskere. Vi ved, at hele herre-slavesystemet må væk. At hele det sociale system er forkert. At statsmagt og tvang må afskaffes, at selve autoritetens og monopolets fundament må rykkes op med rod? Synes du stadigvæk, at nogen som helst form for forberedelse til sådan en stor opgave kan være for vanskelig? Lad os så gøre det helt klart, hvor vigtigt det er at forberede sig til den sociale revolution, og at forberede sig på den rigtige måde. Men hvad er den rigtige måde, spørger du, og hvem skal forberede sig? Hvem der skal forberede sig? Først og fremmest du og jeg, de som er interesserede i revolutionens succes, de som vil være med til at gennemføre den. Du og jeg, det vil sige alle mænd og kvinder, i det mindste en hver anstændig mand og kvinde, en hver som hader undertrykkelse og elsker frihed, en hver som ikke kan udholde den elendighed og uretfærdighed, som verden i dag er fyldt med. Og frem for alt er det dem, som lider mest under de nuværende tilstande under lønslaveri, undertvingelse og uværdighed. Arbejderne selvfølgelig, siger du. Ja, arbejderne, som de største ofre for de nuværende forhold, er det deres egen interesse at afskaffe dem. Det er med sandhed blevet sagt, at arbejdernes frigørelse må opnås af arbejderne selv, for ingen anden social klasse gør det for dem. Dog indebærer arbejderklassens frigørelse på samme tid hele samfundets frihed, og det er denne grund, at nogle taler om arbejderklassens historiske mission, at frembringe en bedre tid. Men mission er et forkert ord. Det antyder en pligt eller en opgave, der er pålagt en udefra af en ydre kraft. Det er forkert og vildledende opfattelse. I alt væsentligt en religiøs metafysisk tanke. Hvis arbejderklassens frigørelse er en historisk mission, så skal historien nok sørge for, at den gennemføres uanset hvad vi en tænker, føler eller gør ved det. Den holdning gør en menneskelig indsats unødvendig, overflødig, for hvad der skal ske, vil ske. En sådan fatalistisk idé er ødelæggende for enhver slags initiativ og udfoldelse af ens sind og vilje. Det er en farlig og skadelig idé. Der er ingen kraft uden for mennesket, som kan befri det. Ingen kraft, som kan overdrage det en eller anden mission. Hverken himlen eller historien kan gøre dette. Historie er beretningen om, hvad der er sket. Den kan give en lærestreg, men ikke pålægge en opgave. Det er ikke proletariatets mission, men dets interesse at frigøre sig fra trældom. Hvis ikke arbejderklassen bevidst og aktivt stræber efter dette, vil det aldrig ske. Det er jo nødvendigt for os at komme af med den tåbelige og falske idé om historiske missioner. Kun ved at komme til en sand erkendelse af deres nuværende stilling ved at danne sig et klart billede af deres muligheder og styrke, ved at lære enighed og samarbejde, og ved at praktisere det, kan masserne opnå frihed. I det de opnår den, vil de også have befriet resten af menneskeheden. Derfor angår proletariatets kamp en værd, og alle oprigtige mænd og kvinder bør derfor være til tjeneste for arbejderklassen i den store opgave. Skønt kun arbejderne kan gennemføre frigørelsen, har de brug for andre sociale gruppers hjælp for du må huske på, at revolutionen står over for det vanskelige problem at reorganisere verden og bygge en ny civilisation. En opgave, som vil kræve den allerstørste revolutionære helhed og alle velmenende og frihedselskende elementers intelligente samarbejde. Vi ved allerede, at den sociale revolution ikke blot er et spørgsmål om at afskaffe kapitalismen. Vi kan måske jage kapitalismen bort, som man skaffede sig af med feudalismen, og stadig forblive slaver som før. I stedet for som nu at være de private monopoler slaveri, kunne vi blive statskapitalismens tjenere, som det skete for folket i Rusland. Man må ikke glemme, at den sociale revolution ikke skal ændre en form for undertrykkelse til en anden, men skal gøre det af med alt, der kan trælbinde eller undertrykke folk. En politisk revolution kan måske føre til et vellykket resultat af en sammensværgelse ved at sætte en herskende klike i en anden sted. Men den sociale revolution er ikke blot en politisk forandring. Den er en fundamental økonomisk, moralsk og kulturel omdannelse. Et sammensvårende mindretal eller politisk parti, der påtager sig en sådan opgave, må stå på det store flertals aktive og passive modstand, og derfor degenererer til et terroristisk diktatur. Over for en fjendtlig majoritet er den sociale revolution dømt til fiasko lige fra begyndelsen. Det vil altså sige, at det første forberedende arbejde for revolutionen består i at få masserne over på sin side til gunst for revolutionen og dens mål. I det mindste at få dem så meget over på sin side, at man neutraliserer dem. At man gør dem til passive sympatisører i stedet for aktive fjender, så at de ikke kæmper mod revolutionen, selvom de eventuelt ikke skulle kæmpe for den. Den sociale revolutions faktiske, positive arbejde må naturligvis udføres af det arbejdende folk selv. Og her må vi huske på, at det ikke kun er fabriksarbejderen, som tilhører arbejderklassen, men også landmanden. Nogle radikale socialister er tilbøjelige til at lægge alt for meget vægt på det industrielle proletariat og næsten ignorere landmændenes eksistens. Hvad kunne fabriksarbejderen da opnå uden landmanden? Landbruget er den vigtigste livskilde, og byen vil sulte, hvis det ikke var for landbruget. Det er ørkesløst at sammenligne industriarbejderen med landmanden, eller at diskutere dets relative værdi. Ingen af dem kan klare sig uden den anden. De er lige vigtige i livssystemet, og de er lige vigtige i revolutionen og i opbygningen af et nyt samfund. Det er rigtigt, at revolutionen bryder før ud i industriområder. End i landbrugsområder. Det er naturligt, eftersom der er en større koncentration af arbejderbefolkning, og, og derfor også en større utilfredshed. Men hvis det industrielle proletariat er revolutionens avantgarde, så er landmanden dens ryggrad. Hvis den sidstnævnte er svag eller går i stykker, så er revolutionen, selv avantgarden, fortabt. Derfor ligger den sociale revolution både i industriarbejderens og i landmandens hænder. Man må desværre indrømme, at der er alt for lidt forståelse og næsten intet venskab eller direkte samarbejde mellem dem. Hver end det, og utvivlsomt resultatet er det, er der en vis uvilje og fjendskab mellem markens og fabrikkens proletarer. Byboeren værdsætter landmandens hårde og udmattende arbejde alt for lidt. Det tager landmanden instinktivt ilde op. Desuden er landmanden ukendt som han er med det anstrengende og ofte farlige arbejde i fabrikken, det bøjeligt til at betragte fabriksarbejderen som en drivert. En større tilnærmelse og bedre forståelse mellem dem er absolut nødvendig. Kapitalismen trives ikke så meget ved arbejdets deling som ved arbejdernes splittelse. Den prøver at ophise race imod race, fabriksarbejder imod landmand, ufaglært imod faglært, et lands arbejder imod et andet lands. Udbytternes styrke ligger i den splittede arbejderklasse. Men den sociale revolution kræver de arbejdende massers enighed og først og fremmest samarbejde mellem fabriksproletaren og hans bror i marken. En større tilnærmelse mellem dem er et rigtigt skridt i forberedelsen til den sociale revolution. Virkelig kontakt imellem dem er yderst vigtig. Fælles råd, udveksling af delegerede, et samarbejdssystem – og andre lignende metoder ville tjene til at skabe et snævere bånd og en bedre forståelse imellem arbejderen og landmanden. Men det er ikke kun samarbejdet mellem fabriks, proletaren- og landarbejderen, der er nødvendigt for revolutionen. Der er et andet element, der er absolut nødvendigt i dens konstruktive arbejde. Det er fagmandens trænet hjerne. Gør ikke den misforståelse at tro, at verden er bygget ved hjælp af hænder alene. Det har også krævet hjerner. Ligeledes behøver revolutionen både den med muskler og den med hjerne. Mange mennesker forestiller sig, at kropsarbejderen alene kan gøre hele samfundets arbejde. Det er en forkert opfattelse, en meget alvorlig fejltagelse, som kan være uhyre skadelig. Denne opfattelse har faktisk gjort meget ondt ved tidligere lejligheder, og der er en god grund til at frygte, at den kan til gøre revolutionens største bestribelser arbejderklassen består af industrielle lønmodtagere og landbrugsarbejdere. Men arbejderne behøver hjælp fra fagmænd, såsom den industrielle organisator, forskellige ingeniører, den tekniske specialist, videnskabsmanden, opfinderen, kemikeren, underviseren, lægen og kirurgen. Kort sagt, proletariatet har absolut brug for hjælp fra visse fagmænd, uden hvis samarbejde intet produktivt arbejde er muligt. De fleste af de fagmænd hører i virkeligheden også til proletariatet. De er det intellektuelle proletariat. Det er klart, at det ingen forskel gør, om man tjener til livets ophold ved hjælp af sine hænder eller hoved. Der er faktisk ikke noget arbejde, der kun gøres med hænderne eller kun med hjernen. Begge anvendelse er nødvendig ved enhver præstation. Tømmeren må f.eks. vurdere, måle og forme, mens han arbejder. Han må bruge både hænder og hjerne. Ligeledes må arkitekten udtænke sin plan, før den kan nedfældes på papiret og være til nogen nytte. Men det er da kun arbejderne, der kan producere, indvender din ven. Hjernearbejde er ikke produktivt. Det er ikke rigtigt, min ven. Hverken kropsarbejde eller hjernearbejde kan producere noget alene. Det er nødvendigt med begge sammenarbejde for at skabe noget. Muren kan ikke bygge en fabrik uden arkitektens tegninger. Og arkitekten kan ikke opføre en bro uden jern og stål. Ingen af dem kan producere alene. Men sammen kan de udrette under. Desuden må du heller ikke gøre den fejltagelse at tro, at det kun er produktivt arbejde, der tæller. Der er meget arbejde, som ikke er direkte produktivt, men som er nyttigt og dog absolut nødvendigt for vores eksistens og velfærd, og som derfor er lige så vigtigt som produktivt arbejde. Tag jernbaneingeniør og togfører for eksempel. De er ikke producerende, men de vigtige faktorer i produktionssystemet. Uden jernbaner og andre transport- og kommunikationsmidler kunne vi hverken klare produktion eller distribution. Produktion og distribution er to sider af samme sag. Det arbejde, der kræves til det ene, er lige så vigtigt som det, der er nødvendigt for det andet. Hvad jeg sagde ovenfor, gælder for forskellige menneskelige præstationer som, skønt de ikke i sig selv er direkte produktive, spiller en stor rolle i vores økonomiske og sociale livs mangfoldige processer videnskabsmanden, underviseren, lægen og kirurgen er ikke produktive i ordets industrielle betydning, men deres arbejde er absolut nødvendigt for vores liv og velfærd. De civiliserede samfund kunne ikke eksistere uden dem. Det er derfor indløsende at nyttigt arbejde er lige vigtigt, hvad enten det er kropsarbejde eller hjernearbejde. Det spiller heller ingen rolle, om man tjener meget lidt eller hvilke politiske og andre meninger man har. Alle de elementer, som kan bidrage til det almindelige velfærd med nyttigt arbejde, behøves i revolutionen til at bygge et nyt liv. Ingen revolution kan gennemføres uden deres solidariske samarbejde, og jo snarere vi indser det, des bedre. Samfundets genopbygning indebærer en reorganisering af industrien, produktionens rette funktion, løsning af distributionen og talrige andre sociale uddannelsesmæssige og kulturelle bestræbelser for at omforme det nuværende lønslaveri og trældom til et liv i frihed og velfærd. Kun ved samarbejde vil proletariatet være i stand til at løse de problemer. Det er yderst beklageligt, at der eksisterer et uvenskab, ja en dog fjendskab, mellem kropsarbejdere og intellektuelle arbejdere. Den følelse bunder i manglende forståelse, i fordomme og snæversynlighed fra begge sider. Det er sørgeligt, at man må indrømme, at der er en tendens i visse arbejderkredse, selv blandt nogle socialister og anarkister, til at fjendtliggøre arbejderne oven for det intellektuelle proletariat. Sådan en holdning er tåbelig og forbryderisk, fordi den kun kan skade den sociale revolutions vækst og udvikling. Det var en af bolsjevikernes fatale fejltagelser under de første faser af den russiske revolution at de med fuldt overlæg satte lønarbejderne op mod de intellektuelle klasser i en sådan udstrækning, at venskabeligt samarbejde faktisk blev umuligt. Et direkte resultat af den politik var industriens sammenbrud som følgende af mangel på intelligent ledelse, såvel som banernes næsten totale sammenbrud, fordi der ikke var noget uddannet personale. Da Lenin så, at Rusland stod over for et økonomisk sammenbrud, besluttede han at fabriksarbejderne og bønderne alene ikke kunne videreføre landets industri og landbrug, og at fagmænds hjælp var nødvendig. Han indførte et nyt system for at få teknikerne til at hjælpe med til genopbygningsarbejdet. Men forandringen kom næsten for sent. For mange år med gensidigt had og ophidselse havde skabt så stort et skæld mellem kropsarbejderen og hans intellektuelle bror, at almindelig forståelse og samarbejde blev gjort yderst vanskeligt. Det har taget Rusland mange års anstrengelse at bøde på de skadelige virkninger af den broderkrig. Lad det russiske eksperiment være sådan en værdifuld lærestreg. Men fagmænd tilhører hvidklassen, indvender du, og de er borgerlige. Ja, fagmænd har sædvanligvis en borgerlig indstilling til alt, men er de fleste arbejdere ikke også borgerlige? Det betyder blot, at begge grupper er gennemtrængt af autoritære og kapitalistiske fordomme. Det er netop disse fordomme, som skal udryddes ved at oplyse og undervise folk, hvad enten det så er ånds- eller kropsarbejdere. Det er det første skridt mod den sociale revolution. Men det er ikke rigtigt, at fagmanden som sådan nødvendigvis tilhører middelklassen. De såkaldte intellektuelle har snarere interesser fælles med arbejderne end med kapitalisterne. der de fleste af dem ganske vist ikke indset. Men den forholdsvist vellønnede togkonduktør eller lokomotivfører føler heller ikke sig selv som en del af arbejderklassen. Efter indkomst og holdning tilhører de også borgerskabet. Men det er hverken indkomst eller følelser, der afgør, hvilken social klasse man tilhører. Hvis tækkeren bildede sig selv ind at være millionær, vil han så af den grund være det. Hvad man forestiller sig at være, ændrer ikke ens faktiske forhold. Og det faktiske forhold er, at enhver, der må sælge sin arbejdskraft, er en afhængig lønmodtager, og som sådan er hans sande interesser lønmodtagerens, og han tilhører arbejderklassen. Den intellektuelle proletar er faktisk endnu mere underlagt sine kapitalistiske herrer end mand med hakke og skål. Den sidstnævnte kan let skifte arbejdsplads. Hvis der er en eller anden chef, han ikke bryder sig om at arbejde for, kan han se sig om efter en anden. Den intellektuelle proletar derimod er meget mere afhængig af sit specielle job. Hans ansættelsesmuligheder er mere begrænsede. Da han ikke er udlært i noget håndværk og er fysisk ud til at udføre en dags arbejde, er han som regel bundet til et snævert arbejdsområde, som for eksempel arkitektur, ingeniørarbejde og journalistik. Det sætter ham i et større afhængighedsforhold til sin arbejdsgiver, og derfor er han også tilbøjelig til at stille sig på denne side i modsætning til hans mere uafhængige medarbejder ved maskinen, hvilken indstilling den afhængige intellektuelle lønmodtager end har, så tilhører han dog proletariatet. Dog er det helt forkert at hævde, at de intellektuelle altid stiller sig på herskernes side mod arbejderne. Det gør de normalt, hører jeg en radikal fanatiker sige. Og arbejderne støtter de ikke normalt herskerne og det kapitalistiske system? Kunne det system fortsætte, hvis det ikke var for deres støtte? Det ville i midlertid være forkert ud fra dette at hæve det, at arbejderne bevidst tager deres udbytter i hånden. Det vil være lige så forkert, hvad angår det intellektuelle. Hvis størstedelen af disse støtter den herskende klasse, at det er det på grund af social uvidenhed, fordi de ikke erkender deres egne interesser på grund af al deres intellektualitet. På samme måde støtter de store arbejdermasser, som heller ikke erkender deres egne interesser, herskerne imod deres arbejdskammerater under tiden endda på samme fabrik, for ikke at tale om deres mangel på national og international solidaritet. Det beviser blot, at de begge, såvel kropsarbejderen som den intellektuelle proletar, har brug for oplysning. Retfærdigvis må det ikke glemmes, at de intellektuelles bedste repræsentanter altid har stillet sig på de undertrykte side. De har gjort sig til talsmænd for frihed og frigørelse, og de har ofte været de første til at give udtryk for de arbejdende massers største higen. I kampen for frihed har de ofte kæmpet på barrikaderne, skulder ved skulder, med arbejderne og er blevet dræbt i kampen for deres sag. Man behøver ikke gå langt for at bevise dette. Det er velkendt, at enhver progressiv, radikal og revolutionær bevægelse i de sidste 100 år har været inspireret af de intellektuelle klassers bedste elementer. Igangsætterne og organisatorerne i den revolutionære bevægelse i Rusland, der går tilbage i det forrige århundrede, var f.eks. intellektuelle mænd og kvinder. Deres kærlighed til frihed var heller ikke blot teoretisk. Bogstaveligt talt tusinder af dem videde deres viden og erfaringer, ja hele deres liv til massernes sag. Der findes ikke et land, hvor sådanne edle mænd og kvinder ikke har bevist deres solidaritet med de besiddelsesløse ved at udsætte sig selv for deres egen klasses vrede og forfølgelse. Såvel den nyere som den ældre historie er fuld af sådanne eksempler. Garibaldi, Korsut, Liebknecht, Rosa Luxemburg, Lenin og Trotski var alle middelklasse intellektuelle, som gav sig selv til proletariatet. Et hvert lands og en enhver revolutionshistorie lyser af deres uselviske hengivenhed for frihed og arbejderklassen. Lad os huske disse kendskærninger og ikke lade os blinde af fanatiske fordomme og grundløs modstand. De intellektuelle har gjort arbejderklassen store tjenester i fortiden. Hvor stor en rolle de vil komme til at spille i forberedelsen og virkeliggørelsen af den sociale revolution, vil afhænge af arbejdernes holdning til dem.